Så er vi ankommet til Bogbjerg Fyr, som I kan se i baggrunden her. Jeg er sammen med Nicolas i baggrunden og Jakob igen. Vi er på fodstur igen. Vi havde alle sammen fri i dag på sådan en lækker fredag her, hvor vejret er fantastisk. Og nu skal vi se det vildeste her. Det troede jeg ikke, man kunne finde her i Danmark. Jeg er klar, I kan næsten måske høre det. Der er lige lidt bølger. Er I klar? Damn! Jeg synes, det er vildt. Det er fandme lækkert, hva'? Ja, det er sgu lækkert. Hold kæft, mand. Det er Færøerne på Island. Ja, det er Færøerne. Hvis du ikke tager til Færøerne eller Island, så skal jeg sgu bare herop. Det ser helt sindssygt ud. Nå, nu ser jeg noget cinematic. I'm never gonna let you go. Det her, det er nok en af de mest sindssyge steder, jeg har fotograferet her i Danmark. Der er det her sted her, så Rubiks Knude, som jeg rigtig gerne vil til ind året omme. Men hold kæft, en dansk natur, når man egentlig ser det på den her måde her. Måske hvis mit hår, det vifter rundt, det blæser en del. Og så noget, måske en ting, jeg lægger mærke til nu. Er lyden ikke bedre? Det er fordi, jeg har købt en mikrofon. Godt, Mariano. Det er mega fedt her. Det er helt utroligt. Med det. Jeg er så tilfreds. Det bliver så fedt. Nicolas her, han er også begyndt at lave YouTube-videoer, så jeg skulle helt sikkert gå ned og tjekke ham ud. Han er også begyndt at lave lidt fra vores ture og sådan noget andet. Der kommer også lidt her fra i dag. Godt helt sikkert. Tjek det ud. Helt sikkert. Så hans link til hans kanal er nede i beskrivelsen, så der går I lige ned og tjekker ham ud. Det vil være en stor hjælp, fordi han laver også nogle rigtig fede videoer. Så det var det. Nu skal jeg have nogle flere billeder af noget mere video der sted her, fordi det er i hvert fald helt fantastisk. Bogbjerg Klint er vi ved nu, og vi er nået lige til Golden Hour. Det er seriøst det vildeste lys. Vi lige alle sammen har vores droner op. Jakob og Nicolas, de flyver lige derover. Jeg har lige landet min, fordi jeg har ikke mere strøm. Men I kan lige prøve at se nogle af de optagelser noget billeder af værk herfra. Prøv at dyrke det her. Nej! Kan du gøre det med den der model der? Jeg kan sætte den på plads igen i hvert fald. What? Så er det master. Til Island. Det er Tort Strand. Nej, det er det faktisk ikke. Vi er stadigvæk i Jylland. Vi er stadigvæk ved tårnet, som vi var ved før. Men det ligner helt seriøst Island, hvor jeg var sammen med Benjamin. Som I kan se her. Og som jeg også sagde i videoen ved Island. Det ligner lidt en sort strand, fordi det er sort. Det er derfor. Okay. Så det er fedt, man kan tage et sted hen
halvanden time fra hvor man bor og kommer over til noget natur, der ser sådan her ud, hvor det ligner rent faktisk, du er på ferie. Så det synes jeg er fedt. Jakob og Niklas og jeg, vi er i hvert fald meget tilfredse med stedet og har fået skudt så mange lækkerier i kassen. Hvor fanden har de ikke byttet rulletrapper her, hva'? Det er en kæmpe fejl. Kæmpe fejl. Det er sjovt at gå ned. Hårdt at komme op. Woo!